Denne video præsenteres af checkin.dk. John, 90 minutter i går. Hvordan var det? Jamen, det var fint. Det er første gang, jeg har spillet 90 minutter i lang tid. Det var hårdt, men det var godt at få nogle meter i benen. På en lidt uvandt position, som jeg skal til at vende mig til. Så det var udmærket. Ja, du spillede kant i går. Hvordan var det sådan at spille kant i stedet for bak? Jamen, det er en forholdsvis ny position for mig, i hvert fald på højre kanten. Og jeg synes egentlig, det gik meget godt, men jeg kan også godt mærke, at i de afgørende situationer, der mangler jeg stadig noget erfaring, men jeg er rimelig sikker på, at det skal nok komme med tiden. Hvordan er det at komme her til Bro fra Sønderjyske? Jamen, jeg synes, det har været en rigtig fin oplevelse. Gutterne tager super godt imod mig, og det er noget fodbold, jeg rigtig godt kan lide at spille. Den måde, vi spiller på her i Bro, det er fart over feltet, det er et hold, der gerne vil spille fodbold. Højt pres, det ligger meget godt til min spillestil, så det er jeg rigtig fint tilfreds med. Din mål for foråret, hvad synes du lige er? Jamen, jeg vil selvfølgelig gerne spille så meget som overhovedet muligt. Det er selvfølgelig det allerskyldende mål for mig. Og som forholdet, så er det jo simpelthen at prøve at holde fast på den her førsteplads, som vi har lige nu.